Velkommen. Det er skønt, at du ser så mange. Der er nogen der ikke har været plads til. Så det tillykke har det her været. Derfor er det også filmet. Så må vi se, hvor mange der får set det derhjemme. Som her. Jeg skal beklage selvfølgelig for dem, der ikke kunne være her. Der er også en del, der har været afbud, som gerne ville have været her. Og det er jeg også glad for at have hørt fra dem. Men I er her, og tak fordi. Jeg er meget glad for, at Uffe er her, fordi han er en kapacitet i min verden, og jeg er beæret over, at han vil være med på det her seminar. Og jeg har det også sådan med alle de sommerfugle, jeg har med lige nu, at går det helt galt, så kommer Uffe. så det kan I i hvert fald vente på. Så er Karen her i dag, Karen Munke, og hun er her, fordi det er nødvendigt for mig at kommunikere på en anden måde, end den måde, man kan med ord. Jeg har fra starten, da jeg vidste, at jeg skulle tilstede det her, og holde en forelæsning, tænkt, at der skal være noget musik, der skal være et eller andet. Og jeg har simpelthen været forbi Bob Dylan og mange, mange ting, og det er ikke lige passet. Og så er det jo sådan nogle gange, at når man venter, så falder der ikke en plads. Der er stadigvæk også plads heroppe, jeg har bare sige til jer, der står og så var det sådan, at Karen hun kom på besøg ind i Pæne. Vi kender ikke hinanden. Hun kom i torsdags. Det er rigtig plads, og det er fantastisk. Og hun står mig vild her med at kan man sige, betone den udfordring, det er at dokumentere noget, som har meget betydning, men som måske er svært at dokumentere forskningsmæssigt. Måske. De temaer, jeg gerne vil komme omkring i den her halve time, jeg har godt og vel, det er sådan lidt flagrende. Det kunne være skønt med sådan noget helt koncist, tre punkter, så bliver det altså ikke helt, fordi der er så meget, jeg gerne vil sige noget om. Men jeg prøver at holde trods alt et fokus omkring en rød tråd, hvad er palliation, hvad er viden overhovedet, og det har noget med magt at gøre, det vil jeg sige noget om. Og så synes jeg, at to rigtig interessante forskningsspørgsmål, som også er vigtige i det palliative felt og rehabiliteringsfeltet, det er, hvordan skabes overhovedet et fagfelt? Hvor kommer det fra? Hvem er det, der bestemmer, hvordan det kommer til at se ud? Hvem er det, der bestemmer, hvad der sker i det felt? Og det andet spørgsmål, det hænger sammen med det, men det handler om, hvordan skaber man en faglig udvikling? Hvad er det, der rykker? Hvad er det, der får ting til at ske? Hvad er det, at den viden, vi allerede har, bliver implementeret i praksis? Det er en måde at snakke om det. Så hvordan kan man overhovedet implementere? Det er et andet tema. Man kan sige, at viden udvikles historisk, ikke kontinuerligt, men vi bygger jo hele tiden på det, der allerede er. Der er en, der hedder Peter Berg, en englænder, der har skrevet to fantastiske bøger om den elitære eller den samfundsmæssige videnshistorie. Og han siger, at han ender så med at konkludere, at uanset hvad for en type af viden, og viden er så her defineret som meget løst som bearbejdet information, kan man sige. Men altså her snakker vi så om forskningsbaseret viden, som er bearbejdet endnu mere med nogle systematiske metoder. Men uanset hvad, så handler det altid i et eller andet omfang om at samle noget, eller skabe noget viden, analysere det, dele det, eller sprede det ud igen og bruge det. Og det synes jeg er vigtigt at huske, eller holde fast i her. Så er der et andet ben, som handler om det her med at være videnscenter. Hvad er det for noget? Og så kan man sige, i forhold til den her elitære eller videnskabelige viden, så er man nødt til at forstå videnscenteret. Den platform, som jeg står på, og hvor jeg taler fra, som en del af et mere strategisk, styringsmæssigt, en måde at styre viden på, og styre samfundets udvikling på. Og jeg skal ikke gå meget ind i det, men man kan sige, at det har noget at gøre med vores velfærdsstat, som den har udviklet sig de sidste 30-40 år, hvor vi også har haft det, der hedder sektorforskning, som er en forskning, der er defineret som anvendelsesorienteret og praksisorienteret på en anden måde grundforskning, og den, der traditionelt har foregået på universitetet, SIFA er jo også et sektorforskningsinstitut, har været det, DIGE hed det i gamle dage. Hele den drøftelse af modus 2-viden, modus 1-viden, hvor modus 2 er angiveligt den, der er mere involveret i praksis, og blandt andet i privat erhvervsliv, den skal ud og spille, den skal fungere. Strategisk forskning i den sammenhæng, hvor vi jo har i de sidste mange år set særlige midler afsat til det, så
så man ligesom kan styre, hvor skal vi hen med den her forskning, hvad er det, vi gerne vil have til at ske politisk i vores samfund. Og i den udvikling skal man se videnscentrene. Og videnscentrene blev etableret i 90'erne, men vi tager faktisk tilbage til den første kommunalreform fra 1970, fordi de handler meget om at skulle centralisere en viden i et decentralt felt. Altså man vil gerne samle noget viden, så man kan bruge det ude i praksis decentralt. Og så kan det være ved alle mulige forskellige formål. Men vores har jo så haft det, der handler om palliation, og det nye videnscenter, der har fokus på rehabilitering og palliation. Og jeg vil også tillade mig i et eller andet omfang at se MSO-professoraterne i den her samling. Fordi de skal jo også bruges til noget bestemt. Jeg er ikke blevet ansat for min blå øjne skyld, jeg er blevet ansat, fordi det passer ind i det, man i forvejen gør i forhold til at arbejde strategisk anvendelsesorienteret, ikke mindst på SDU. Og der håber man så, at jeg med min lille finanslovsbevilling, vi med vores lille finanslovsbevilling, kan være med til at arbejde videre med den måde, jeg har gjort. Sådan ser jeg det i hvert fald. Jeg ser det som en anerkendelse, som Ole også lidt sagde, af den måde at arbejde på. Men også et ønske om det. For jer, der ikke ved det, så er Palliativt Videnscenter ind i denne her historiske kontekst, kan man sige, et videnscenter skabt af det, man kunne kalde NGO'er, praksis, interessegrupper i det her felt. Og de står her. Og det, der så sker nu her efter 5 år, vi har faktisk været der i 5 år, og jeg blev ansat for 5 år siden, og så er vi vokset. Det, der sker nu, det er jo, at vi bliver en del af universitetet. Så fra at være sådan en NGO, der hænger lidt for sig selv, en bestyrelse, en ledelse, så er vi nu blevet en del af en meget stor fællesskab. Og det væsentligste spring er måske det med, at videnscenter traditionelt i Danmark ikke har skulle forske. Og der har også været mange, der har været gode til at minde os om, at det skulle vi. Men med det her professorat og med forankring på universitet, så er det jo det, vi skal. Også det, vi skal. Vi skal stadigvæk fungere som videnscenter. Hvis der er noget, der falder hen nu, så er det okay. Så kan man sige, hvad er det her palliation overhovedet? Og palliation, det er i den officielle definition, som er der, altså Verdenssundhedsorganisationens og også den danske sundhedsstyrelse, der handler det om lindring. Det er en officiel definition, kan man sige, som vi hele tiden i feltet henviser til, og det er også en abstrakt ramme for det, der skal gøres. Det, der rent faktisk skal gøres, eller bør gøres, det kan man jo diskutere. Og så kan man sige, at hjertet eller kernen i det, der skal gøres, det er faktisk der, hvor man i det her felt kan mødes. Altså det er det, vi alle sammen kan mødes omkring. Fordi det handler om, eller det vil jeg påstå i hvert fald, det er det, der handler om lindring og lidelse i et hverdagsperspektiv. Som et hverdagsfænomen. Og for at understrege det, så vil jeg læse noget op fra en undersøgelse, jeg var med til at lave i 90'erne, der også Bibi og Lene, som er her, var også med til at lave, der var andre med til det. En evaluering på Socialministeriet af det, der hedder plejeordning. Den anden var jeg ude at snakke med en del meget syge mennesker, og deres, og de var også mennesker med pårørende, som havde en plejeordning. Og jeg snakkede med Niels, som var læge, men som altså nu selv var syg, og hans kone, og jeg besøgte ham nogle gange, jeg besøgte også hans kone, da Niels var død. Og så fortæller han om, hvad det er, der lindrer. Og så siger jeg, så er det jo virkelig smertelindringen, der så meget har været der, efter at han har fået et palliativt team, og det var her så et af de allerførste, vi havde. Det var hjemmehospitalet fra Lukas, efter at de begyndte at besøge ham derhjemme. Så siger han, men også trygheden i, at her er der et system, der giver en kompetent behandling, og som helhed er givet meget ind på, at jeg skal behandles, sådan som jeg ønsker at blive behandlet. De støtter mig så i den behandling, som jeg kunne ønske mig, hvilket jo i mange henseender svarer til almindelig sund fornuft, og hvad sådan et hospitalsystem egentlig burde være indstillet på. Der er ingen værdighed, at jeg gerne vil være smertelindret. Jeg gerne vil have så god tid som muligt, inden jeg dør. Og det er der, jeg kan være helt sikker på. Jeg kan ikke forestille mig noget andet system, der kunne give mig en tilsvarende tryghed, sikkerhed. Det betyder, at der er en hel masse, jeg ikke behøver at tænke på, for jeg stoler bare på, at det fungerer. De har ikke svigtet mig en eneste gang, tværtimod. Og det handler om tryghed, og det handler om tillid. Tryghed og tillid.
Ja. Så det palliation har at gøre med, det er blandt andet en del af den her kerne, som vi snakker om, som det som er der snakker om, men det som er inde i centrum for os, der er det her felt, enten vi er der på den ene eller den anden måde, og det man kommer i lag med, hvis man er den syge eller er den pårørende, det er, kan man sige, mening og eksistens, det er relationer og kultur. Fordi her bliver man konfronteret med, at døden er et livsvilkår, altså et grundvilkår i vores tilværelse. At vi selv og alle omkring os skal dø, og at det, hvilken betydning det har for livet. Og det bliver sat i perspektiv i det her felt, så man kan blive afhængig af det, vil jeg sige. Og her vil jeg så henvise til Kleinman, som var med til for mig og også for mange andre at åbne blikket for, at det her med livet og døden og sygdom, med lindring og lidelse, det er man nødt til at forstå som andet end et professionelt felt eller et civilsamfundsfelt. Det er noget andet at være der. Det er et fænomenologisk interessant og lidelsesfuldt sted, vil jeg sige. Men det er også der, hvor der kan lindres. Og Kleinman, han skrev sin fantastiske bog, The Illness Narratives, i 88. Og det, der også er vigtigt i det her, det er det der med relationen, samtalen, mødet, som er så intenst i det her felt, og som også er det, når man interviewer mennesker, der er i den her situation. Og jeg vil ikke læse det op, men det er meget rørende, et rørende citat på den måde, at de to her lægen og patienten, der mødes mange gange her, det er lægen, og patienten siger jo så, at det er her, når man er lige tæt på døden, at man opdager, hvor meget den spejler livet, og så siger jeg også tak til lægen, fordi du har været her, fordi vi har lavet den her fortælling sammen, sådan at jeg faktisk kunne sige lige her, midt i en sætning, at nu er klar til at dø, og der er endda en hel masse, der ikke er sagt endnu, men du har været rigtig god. Altså det der relationelle, og det, at man er nødt til også at spejle sig i de andre, med det her eksistentielle vilkår, det er en del af essensen i det her felt. Og det samme går igen i en nyere fortælling, kan man sige, som er den Rita, der også er her, har lavet sammen med Jacob Harder, der hedder Venteværelse. Der er en samtale med Rita, der er hospice-sygeplejerske, og Jacob, der var en ung kræftpatient, om at leve indtil man dør, kan man sige, men også om samtaler om livet indtil døden. Ja. Så det handler om mening og eksistens, relationer og samtaler, men det handler også i allerhøjeste grad om magt. For palliation er sociologisk set også et magtfelt. I politisk forstand er det et felt, på den måde, at det er et rum af positioner, hvor man kæmper om interesser eller kæmper om magten. Og det er magten til at definere, tage beslutninger og handle i forhold til palliation. Det vil sige, at lindrende indsats, ressourcer, hvem skal have ressourcerne, hvem skal have uddannelsen, hvem skal være hvor. Hvad er dokumentation? Hvad er udvikling? Hvad er forskning? Det kæmpes der bare om. Og det er klart, at et videnscenter også bliver en del af den kamp. Det tror jeg. Man kan sige, at en kamp om det her felt, det kunne lige nu, der hvor vi er lige nu i palliationen, handle om at vi har to nationale organisationer, der arbejder på en måde for det samme, nemlig for at udvikle palliation i Danmark, og så alligevel den ene hedder Palliativ Videnscenter, den anden hedder DMCG PAL. Jeg skal ikke gå ind i det, jeg vil bare sige, at det er et aktuelt eksempel på, at det her, det handler også om en professionskamp. Det handler om en kamp også med personer, der har en bestemt profession og en bestemt interesse. Nogle andre felter eller andre steder, hvor der er den her kamp, kan man sige, det er jo mellem hospice og de palliative afdelinger af teams, som alt sammen er defineret som nogle specialiserede enheder. Men de har slet ikke samme grundlag, de har ikke samme begrundelse for at være der, og de har ikke heller samme praksis. Men det er vi slet ikke gået ind i at kigge på endnu. Vi er i gang med at lave sådan en, det går rigtig godt historie, og det hele hænger rigtig godt sammen, og vi arbejder alle sammen meget sammen. Men nedenunder det, der er der altså rigtig meget gang i. Et andet issue er den basale indsats, som man laver på almindelige hospitalsafdelinger ude i kommunerne, i forhold til den her specialiserede indsats, der foregår på hospicer i teams og særligt på særlige afdelinger.
et sidste issue, jeg vil tage med her, det er det her med alle diagnoser, altså alle mennesker ramt af livstruende sygdom versus kræftpatienter, som er dem, der indtil nu har fyldt de specialiserede fyldt. Ja, den er lidt træls, ikke? Det handler om, at der er to overordnede forståelser eller paradigmer. Der er rigtig mange flere, det er meget forenklet, men der er forskellige måder at se på virkeligheden på. Og det har selvfølgelig en konsekvens metodisk, det vil sige, når vi snakker om dokumentation af, hvad der sker i det palliative felt eller i rehabiliteringsfelt, så er vi nødt til også at sige, hvordan forstår vi overhovedet virkeligheden? Og hvordan anerkender vi, at den bliver undersøgt? Så hvad forstår vi som dokumentation i sidste ende? Og min pointe med at vise den her, det er ikke, at vi skal gå ind i det på den måde. Men det andre vil måske skrive på en anden måde også, hvis man siger. Men nu har jeg taget de her stikord med. Og det handler for mig om, at vi også måske på det videnskabelige plan lader, som om vi er i hele feltet. Og det er vi jo ikke. Altså, vi er jo her, når vi arbejder på sundhed. Og det er vi sådan set, uanset om vi arbejder fenomenologisk, eller vi arbejder med altså mere traditionelt positivistisk design, kan man sige, laver kontrolleret forsøg, eller hvad vi gør, så er vi meget sjældnere herovre. Og der, hvor jeg gerne vil hjælpe med det arbejde, vi skal i gang med, er i gang med i forhold til rehabilitering og prævention, både i videncenteret, men også bredere på SDU og andre steder, det er selvfølgelig, at vi kan skrive hen over det her. At vi kan skrive hen over de paradigmer, sådan så vi faktisk begynder at få en større forståelse for, hvornår noget udvikler sig. Hvor mange fortællinger der kunne være om, hvordan et felt har udviklet sig. Altså at der bliver en rummelighed i, at der er mange forklaringer, og der er mange måder at dokumentere på. Og der er også noget, vi med de metoder, vi har lige nu, har rigtig svært med at dokumentere. Flere pointe med det. Og så er der denne her, som hænger sammen med. Fordi det, vi skal dokumentere, er det en effekt af noget, en virkning af noget, eller er det meningen, betydningen af noget, eller er det betydningsmeningsdannelse? Det er ligesom et forskelligt fokus. Og lige nu er vi nogen, der er rigtig travlt inde i den her firkant. Vi har dels travlt, fordi vi snakker meget i det her felt om forløb, altså sygdomsforløb, kræftforløb, rehabiliteringsforløb, palliationsforløb. Man kan starte med at sige, er der overhovedet forløb? Findes der forløb? Hvad er et forløb? Er et forløb måske i virkeligheden mest fortællingen om det? Mm. Altså når en patient fortæller os, eller vi som patienter fortæller, så skete der det og det. Jeg er syg, fordi sådan og sådan, jeg er sådan og sådan. Så skete der det. Så vi får en sygdomsfortælling, eller en rehabiliteringsfortælling, eller en palliationsfortælling. Men ellers er det fuldstændig, hvad skal man sige, løsslukkende hændelser, som ikke nødvendigvis er et forløb. Og det samme kan man sige om en professionel del af det. Er der et professionelt forløb, eller er der bare en hel masse frit svævende hændelser i forskellige systemer, som det så tit er patienten, der skal få til at ligne et forløb? Altså med ordene former vi jo også det, vi går efter. Og lige nu er det rigtig mange, der er optaget af, ja, os der er her, hvordan hænger de her to ting sammen? Og det er så derfor, at andre uge også er her, for han har bestandt på sådan nogle ting, jamen, hvordan sine lapper overkommer og praksisformer og sådan noget. Men det, jeg vil sige noget med her, det er de der forløb der overhovedet, og kan vi se på dem uden hele tiden at relatere det til den kontekst, det foregår i. Og det kan så være hverdagslivet, og det kan være de institutioner, vi arbejder i. Ja. Det er fordi, I skal svare. Men det er, kan man sige, nogle spørgsmål, vi er nødt til at stille. Og i det arbejde med at stille sig der midt imellem de der to søjler, jeg havde før, og folde det her ud, der er jeg inspireret af nogle, jeg egentlig har været inspireret af i mange år, kan man sige. Men nogle af de begreber, jeg tror, det er vigtigt, vi arbejder med, det er dels den her social konstruktionisme, som har et meget fenomenologisk afsæt i virkeligheden. I hvert fald, hvis vi ser på bølgerne. Altså man kan ikke komme uden om hverdagens fænomener som afsæt for at forstå både hvad der foregår, hvordan ting opleves, men også måske hvordan det forandrer. Og så er der vidensarkæologien, som handler meget om, at der er mange kilder til at skrive den her historie.
Og at vi både i forhold til at forstå, hvad der kommer ud af et forsøg for eksempel, eller fortælle en historie, er nødt til at kigge på mange typer af kilder. Vi må ud over bare bruge vores spørgeskema og vores interviews, der kan være rigtig mange andre veje at blive klogere på. Ja. Vi prøver i PAPI nu at gå lidt videre med at arbejde med nogle af de her begreber, nogle af de her teorier i forhold til at gå ud og kigge på, hvad der kommer ud af forsøg, kan man sige, af praksis, forandring, intervention, hvad man nu kan. Vi er så heldige at være involveret i det projekt, der hedder DOOS, som Per Sjøgren på Rigshospitalet er leder af. Der er rigtig mange mennesker med i det, og der er også mange af jer her i dag. Det er et kontrolleret studie, et rigtig kæmpestort, flot studie. Den verden, kan man sige. Og det vi er involveret i sammen med gode kollegaer fra Kova i PAMI, det er at kigge ligesom på den organisatoriske del af det her projekt. Det vil sige, at vi prøver at kigge på, hvad er det, man gerne vil putte ind, altså når man, i studiet, hvad er det, som man putter ind, og hvad er det, man regner med, kommer ud. Og det vi så har været med til at formulere, det er, at vi er nødt til at kigge på, hvad sker der undervejs inde i den kasse der. Fordi der ligger måske også forklaringerne på, hvorfor der kommer det ud at gøre, eller hvorfor det ikke kommer ud, det vi gerne vil. Så det er et af skridtene i forhold til det, og det handler jo rigtig meget om åbenhed og tværfaglighed, kan man sige, at nogen har inviteret os med ind i det her arbejde. Og der er min pointe så, at det her, den her måde at arbejde på, og det vi gør i PAPI, men også andre steder, i forhold til palliation og rehabilitering. Men i forhold til især det lille palliationsfelt, der synes jeg, det er meget et spejl eller et vindue, eller hvis det lykkes her, hvis det kunne lykkes her, og det er jo hele ideen med hospicen også, så må det også kunne lykkes i det store sundhedsvæsen. Altså så kan vi lave en bevægelse herhen. Bare, vi skal kortlægge, vi skal starte med at se på, hvad foregår der overhovedet i her klip. Hvad er der af viden om, hvad der allerede virker? Hvad for en viden står vi på? Og den skal vi bruge, den skal vi omsætte i nogle projekter, som man kan arbejde sammen med praksis om, og som virker relevant ude i praksis. Og det skal vi alt sammen formidle ud til praksis også, så dem, der har brug for det, kan trække på det. Så der har været den her idé om at sige centraliseret viden, som skal ud decentralt til dem, der måtte have det, men jo også en dialog i høj grad med det praktiske felt om, hvad er det, vi har brug for at vide. Ja. Så kan man sige, noget af det, vi dokumenterer, vi laver en... jeg skal starte med at sige, det kortlægningsarbejde, vi satte i gang, der lavede vi kortlægninger overordnet på tre niveauer. Vi sagde, at vi kortlægger det specialiserede palliative niveau, vi kortlægger indsatsen på hospitalerne, vi kortlægger indsatsen i kommunerne omkring det her. Og vi startede med den specialiserede palliative indsats. Og som I kan se, så er den udvikling, der er sket i Danmark på det her område, jo gevaldigt vældig. I 1992 fik vi det første hospice, St. Lukas, ude i Hellerup. Og nu har vi altså 51 specialiserede enheder. Der er 18 hospicer, der er flere på vej, og vi har 6 palliative afdelinger, og jeg kan huske, hvor mange teams. 27. Så kunne man tegne det her som en kurve. Og det havde jeg egentlig også tænkt mig at gøre, og så var der en anden, der hjalp mig at lave det her, så kom det til at se sådan ud. Og det er også bedre, fordi hvis man laver en kurve, så ser det ud som en...
som en, altså en kæmpe udvikling, uden de der nuancer, som er i den udvikling. Bare ved at have de her søjler med, så er der allerede en nuance i forhold til det, jeg snakkede om tidligere med et spændingsfelt. Altså, vil vi gerne have flere i røde, vil vi gerne have flere i det blå, eller hvad vil vi? Og det foregår der også en diskussion af i feltet i høj grad, og jo også i befolkningen. Ja, fordi der ligger også i det her, kan man sige, en udvikling fra det, der var hospice-tanken, og så hen til noget, der i dag er noget helt andet, også når man er et hospice. Det er jo en del af specialiseret sygehusvæsen. Det er jo noget helt andet end det, der var ideen med at lave hospicer i sin tid. Så der er en rigtig masse i det her. Nedenunder det her ligger der nemlig også en... man kan sige, der kan være en fortælling om succes, men der kan også være en fortælling om uenighed og arbejdsdeling også, og forskel i fokus, og måske også i kvalitet. Det kan vi jo ikke se med de her tre. Og det er noget af det, vi måske kunne gå videre med. Den her har jeg med for at sige, ikke for at prale af alt det, vi har gjort på det specialiserede felt, men for at sige, her har vi også prøvet at kortlægge, hvad sker der egentlig. Og det har vi gjort på forskellige måder. Vi har også deltaget i ligesom at give tal til en europæisk kortlægning. Det vigtige her, det er sådan set at sige, at vi har også bidraget med et kritisk blik ind i det her på baggrund af tallene. Jeg har skrevet en artikel, hvor jeg prøver at sige, nu får vi orden i kaos ved at tælle det her op, ved at se, hvor mange der er. Men samtidig skaber vi jo et nyt kaos. Fordi når vi ser på, hvor mange der er, og hvad vi rent faktisk gør, så bliver vi også nødt til at dokumentere, at alt er ikke lige godt, og alt fungerer ikke ens. Altså, så kommer der et nyt kaos med det. Så man er jo medskaber af et felt også, når man dokumenterer i det. En anden kritisk indgang, det er den, som Rikke og jeg har skrevet en artikel om, hvor vi har kigget på Danmarks placering ind i det her europæiske sammenligning, og så har vi sagt, holder de her sammenligninger overhovedet? Hvad er det, man sammenligner? Så for mig så er der også det aspekt i at være videnskabende og kommenterende, at man også forholder sig kritisk, både til den viden andre og man selv producerer. Så er den her, der skal I bare kigge på den der lige der midten. Fordi den har bare taget med for at vise, at det er meget, meget enkle opgørelser og meget, meget enkle tal, så kan man jo switche hele det her fokus. Fordi når man kigger på de her tal, så kan I se, 48% af danskerne dør på hospital, 43% dør hjemme, 9% dør andre steder. Og dem, der dør hjemme, de 43% her, hvis man gør det til 100%, så dør de fleste altså på et plejehjem. Og hvis man tager det som udgangspunkt for, hvad skal der ske i det her felt, så skal man måske gøre noget helt andet, end det man allerede gør. Så skal den her udvikling måske gå en helt anden vej. Så man kan bruge dokumentationen, og man kan bruge de meget rå tal til at skubbe det her i forskellige retninger, og det bliver også gjort. Og det er der, jeg synes, at videnscenter måske så har en særlig rolle i at få alle de data frem, der findes, og også gøre opmærksom på, hvordan de bruges. Ja, og her har jeg taget noget af det, vi har lavet på det kommunale område, og her har vores idé, som sagt, først og fremmest været det der med at sige til kommunerne, hvad der foregår hos jer, hvad er det for rammer, I har for at lave det, hvad kender de af gode erfaringer med at gøre det her allerede, og hvordan kan vi omsætte det i nogle modelprojekter, som I måske kan lære af. Og det samme har vi gjort på hospitalsområdet, kan man sige. Allersidste, jeg vil sige noget om, det er, at videre frem kunne vi godt tænke os at tage afsæt i det her med uligheder. Og det passer rigtig godt med at være kommet ind på siden. Fordi uligheden i det her palliative felt er enorm i forhold til, hvem der når frem, kan man sige. Og vi havde samarbejdet med Lungeforeningen om at kigge på koldpatienternes vilkår, fordi vi skal i gang med et projekt her, hvor Lise og Per også er her, også med at kigge på, hvad er indsatsen for grønlandske patienter, både i Danmark og i Grønland. Og så har vi lavet et kæmpe stort arbejde med sorgstøtte til ældre, som også er en overset gruppe til medicin. Diagnoser, social kapital, netværk, alder, køn, geografi er nogle ulighedsdimensioner, som fylder rigtig meget her. Thank you.
Og praksisorienteret. Så det er en ære, at hun er med i dag. Det er rigtig godt.